Så har jeg lagt det ind og spot efter snoren. Der vil jeg sige 7 mm. Har lagt det her. Så passer den der indenfor. Har jeg lagt det lidt klodserne med. Og her bagefter, så til sådan, så bare skubbe dem sammen. Du kan altid flugte. Her på klodsen er der et kryds. Og det bliver et kryds der. Den der kan du altid flugte med den der. Så er du altid sikker på, at de sidder på en lige linje. Så er jeg rettet klodserne til. Så er det sådan set bare at skrue. Pille dem op. Færdig. Så er det op til dig, hvad millimeter du vil have mellem dine brædder. De går fra 3 til 10 mm. Det er 100% genanvendelig plastik. Det er dansk produceret. Og når du har valgt den, du gerne vil have, så er der en QR-kode på til montagevejledning.